time 5. Still have Michael Duffy in the minutes in the lead with a time 60.73. Number 2, Sebastian Huminen. Number 3, Federico Sebriesi. Number 4, Kasper H. Hansen. And number 5, Stein Andresen. And these 5 riders might possibly be ready for the awards ceremony. Følgende 5 ryttere bedes i øjeblikket holde sig klar til præmieoverrækkelse. Det er Michael Duffy, Sebastian Huminen fra Finland, Federico Sebriesi fra Italien, Kasper H. Hansen fra Danmark og Stein Andresen fra Norge. Det er bare fordi, hun er blevet forventet. Ja, for jeg skulle til at sige, vores bokser der ikke kom med på det. Det var ikke de bedste for at have hjemme. Så det er på banen, det er det, hun kan byde til. Det var bokser der ikke kom med. Norway, det er rundt i Flot det der.